Har du set Top Gun 2? Kanon god film. Jeg står her med en flyudstikker til småkager, og den skal med i Køkkenfreaks sponsorgave til noget, der foregår over på Tåsinge flyplads. Der er simpelthen tale om den store bagedyst her på Sydfyn, og jeg skal ned til Svendborg Event, der står for det hele, og afleverer min sponsorgave. Vi har jo selv filmdag, ja. Og som en del af det, der har vi fly-in bio ude på Tåsinge Lufthavn. Det foregår hele dagen fra kl. 11 til 23, kl. 20.30, der er der hovedfilmen. Det er Top Gun. Det er Top Gun. Det er Top Gun 2. Hovedpræmien er selvfølgelig en fly rundtur over Tåsinge med Starling Air. Og det er også gratis at deltage, der kommer med bare at aflevere sin kage mellem kl. 11 og kl. 12. Så det kan være, at du skal deltage på søndag, eller måske en, du kender. Læs mere på Svend Filmdage på Facebook.